Så. Bup. Mø. Nej, nej. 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 Jamen, vi kan bare snakke sammen. Du behøver ikke råbe. Gå lige ned med dig. Nej. Du behøver ikke råbe af mig. Ja, vi kan godt snakke stille og roligt. Nej, du skal ikke råbe. Vær stille. Kan du ikke snakke stille og roligt? Hvad er du ked af? Er det noget galt? Er det fordi du ikke må komme herom? Det var ikke derfor. Har far været ondt ved dig i dag? Hvad? Har far været ondt ved dig? Har han ikke givet dig nogen godbidder i dag? Nej, jeg vil ikke have dig her. Har han ikke givet dig nogen godbidder? Nej. Jeg vil ikke have dig her.